Hvor er det glædeligt, at vi nu kan få de danske svømmere og svømmeklubber tilbage i vandet. Det har vi jo ventet lang tid på. Nu har vi været ude af vandet i lang tid, så gerne opfordre dig til at passe rigtig godt på jer selv her i opstarten. Og vi har fået et par svømmere til at give jer et par gode råd med på vejen, som I kan bruge i opstartstræningen. Så god fornøjelse med træningen derude. Glæd dig over, at du er tilbage i vandet. Og prøv at genfinde din gode og effektive teknik. Og så husk, at teknik er vigtigere end tider her i starten. Lyt til din krop. Bliv dine muskler meget ømme og stive, så reducer din træning. Husk at bygge din træning langsomt op. Du har ikke travlt, så hellere at du har 2 gode tekniske pas, end du har 3, hvor du stresser.